Jeg var lykkelig for at kunne komme tilbage og ja, arbejde sammen med Bjarne og resten af slænget her. Så det er jo ligesom været noget, jeg har savnet helt vildt. Hele mit liv drejer sig om cykelsport, og det er jo det, man lever under for. Og så have nogen, som man kender så godt og omvendt. Det kan godt føles som om, at man kommer tilbage til sin egen familie, ikke? Og så for mit eget vedkommende, så starter sådan for alvor omkring klassikerne. Det er dem, som jeg godt kunne tænke mig at vinde og køre stærkt i hvert fald. Flanderen rundt og Paris-Roubaix, som jeg drømmer om at vinde. Jeg håber, det kan blive i år. Nu gør jeg i hvert fald alt det, der skal til. Med al den træning, vi overhovedet kan få. Men hvis du ligesom nu gør alle de rigtige ting og alt det, der skal til, og du står på startstregen inden det store mål, altså, så er der jo ikke på det tidspunkt nogen i verden, der kan slå dig, vel?